Sen bu arada.
Før vi kan forklare og forsvare en investering på over 130 milliarder, det var alle derude. Med al respekt, Forsvarskommandoen har arbejdet på det her projekt gennem flere år. Med al respekt, så har Forsvarskommandoen jo også en perlerække af fejlkøbvækster. Mandskabsvogne, der væltede. Helikopter, der hele tiden skulle repareres, så det kunne fly, der aldrig kom på vingerne. Hvor er det henne? Yes.